Skal vi starte? Velkommen til den her workshop. Som jeg kan se, bliver det en meget lille og intim workshop, vi skal have her. Men vi skal have en workshop omkring fremme af kommercielt erhvervssamarbejde. Jeg tror, jeg skal træde lidt tid. Mellem Grønland og Danmark. Og dem, der vil gå igennem den her workshop, det er mig selv. Jeg hedder Jørgen Skov Nielsen. Og så har vi fra Erhvervs- og Vækstministeriet Jes Brogaard Nielsen. Og så har vi også taget med fra Greenland Venture og Greenland Business, Carsten Høj, som er den, der udmønter lokale erhvervsfremmeordninger til lokale virksomheder her i Grønland. Og så ved jeg ikke, hvem det er, der skifter slidesene. Der kommer en her. Kan vi skifte? Fint. Godt. Vi har en tidsplan sådan helt overordnet for den her workshop, og vi på skift, vi tre, vi kommer til at løbe en kort oplæg igennem, fordi den her workshop er baseret på en fælles rapport, der blev lavet mellem Erhvervs- og Vækstministeriet og Departementet for Erhverv, Arbejdsmarked og Handel her i Grønland. Og så har vi Carsten Høj også til at præsentere de lokale vækstfremmeordninger. Så vi vil prøve at tage det inden for en halv time max, og så kunne vi tage nogle drøftelser derefter, og så kunne vi summe op til sidst. Det var i hvert fald sådan hovedplanen for det her. Og som sagt, vi har udgivet den her fællesrapport tidligere i år, baseret på et længere samarbejde mellem Erhvervs- og Vækstministeriet og Departementet her i Grønland for Erhverv og Arbejdsmarked og Handel. Og vi fik et politisk mandat for et godt stykke tid tilbage faktisk. Så det er faktisk en arbejdsgruppe, der har kørt hen over en 2-3 naalakkersuisutter. Det startede faktisk helt tilbage, da Kubi Klein stadigvæk var formand for naalakkersuisut i slutningen af hans periode. Så kørte det hen over den periode, hvor Adler Harman var formand, og så sluttede vi det sådan set under den nuværende regering med Kim Kielsen i spidsen. Og der skulle vi også skynde os, for vi var ikke rigtig sikre på, om der så ville komme valg i Danmark, og så ville vi skulle udskyde det. Men vi har skrevet en rapport, og mandatet det var, at vi skulle kigge på, kan man skabe bedre rammevilkår gennem en smidigere implementering af ny lovgivning på erhvervs- og selskabsområdet. Vi skulle kigge på finansieringsordninger, og vi har kigget på dansk eksportkreditfinansiering og andre ordninger, og vi har kigget også på samarbejde inden for udvikling af turisme og en del andre ting. Vi er kommet frem med 12 anbefalinger. Der kunne jo sagtens have været mange flere, men det var også nogle, vi skulle blive enige om. Der skulle også være en eller anden idé om, at der var opbakning hos de respektive regeringer i de to lande, så det er også en del af det. Men de 12 anbefalinger, de første 6 af dem er listet op her, men vi er først og fremmest enige om, at vi skal lave en smidig proces for opdatering af lovgivning på Grønland på det finansielle område, som følger nye EU-forordninger. Vi bliver simpelthen nødt til at erkende, at en stor del af det, der regulerer rammerne, også i Grønland på det finansielle område og erhvervsmæssige område, er via EU, fordi det er den måde, det bliver sat i kraft for en vid udstrækning i Danmark, uden konkret dansk lovgivning. Vi har kigget på, kan vi effektivisere virksomhedsregistreringen, så man også kan gøre det online, digitalt fra Grønland af. Vi har været kommercielt, vi har været i dialog med mulige investorer, og det er et arbejde, vi kommer tilbage til, eller vi kommer tilbage til, der fortsætter. Og vi har kigget også, springer til, hvordan vi kan aktivere Eksportkreditfonden, og vi har også kigget på, kan vi aktivere en låneramme under den nordiske investeringsbank. Vi har nogle ting omkring den europæiske investeringsbank, vi vender tilbage til. Så har vi talt lidt om at få aktiveret, at vi kommer med under det, der hedder Extractive Industry Transparency Initiative, hvor alle indtægter skal være offentligt tilgængelige for råstofaktivitet. Det er noget, som kongedømmet ikke er fulde medlemmer af, men både Danmark og Grønland er supporterende medlemmer af, eller supporterende i forhold til IT. Og vi har kigget på noget, der er i fuld gang allerede, nemlig at vi skal have lavet et eksportkontrolsystem i forhold til, hvis man skal eksportere produkter, der kan indeholde uran. Vi har kigget på, kan man øge samarbejdet mellem Visit Greenland og Visit Danmark på turistområdet, og vi har også kigget på andre ting inden for turismen.
Den første ting er i fuld gang. Det er sureføring af erhvervslovgivning. Vi har sat en proces i gang nu. Kører en effektiv dialog nu mellem Erhvervsstyrelsen og Departementet for Erhverv og Arbejdsmarked om inden for en hurtig periode at få opdateret der, hvor Grønland er bagud på aktieselskabsloven, anpartsloven, årsregnskabsloven osv. Således at vi på erhvervs- og det finansielle område forhåbentlig er up to date med de ændringer, vi ønsker at få implementeret i Grønland inden for en ret kort periode. Og vi er allerede gået i gang. Her på forsamlingen har vi et meget stor pakke på, og det er en pakke, der har til hensigt, at Grønland kommer til at leve op til det, der med et fint ord hedder kapitalækvivalenskravene i EU. Det er nogle krav om kapitalstyrke i pengeinstitutterne, om likviditetsberedskab osv. osv. Og det er det, der med fine ord hedder CRR og CRD4. Noget af det er en direkte EU-forordning, der bare gælder for Danmark uden national lovgivning i Danmark, og noget andet er en dansk lovgivning på området. Så det bliver fremlagt her på forsamlingen og forhåbentlig godkendt. Og det er et pilotprojekt for. Det er første gang, vi skal prøve nu at få sat EU-regler i kraft i Grønland, som gælder automatisk i Danmark, men som faktisk ikke er udmøntet i Danmark via konkret lovgivning i Danmark. Det har været lidt af en udfordring, må man nok sige, som også har involveret Justitsministeriet. Vi har haft mange modeller til at køre frem og tilbage. Det bliver forhåbentlig et pilotprojekt for en smidig implementeringsprocedure for ganske meget det erhvervs- og finansiel lovgivning, som i dag kommer fra EU. Man kan lide det eller ej, men sådan er det. En stigende del af lovgivningen for Danmark, eller reglerne på det her område for Danmark, kommer direkte fra EU. Og hvis vi vil være med, så er vi nødt til at finde en metode for det her. Grunden til, at det her skal sættes i kraft, er, at ellers risikerer vi faktisk, at en række lån til grønlandske virksomheder for banker i Europa bliver dyrere, end de er i dag. Det er der en række gode tekniske forklaringer på, det kan vi tage en anden god gang, men hvis vi vil holde os i en situation, hvor der kan optages konkurrencedygtige lån, så er vi nødt til at implementere det her nu. Og det er ikke nok med de her to forslag. For at det er fuldt implementeret, så skal vi faktisk til efterårssamlingen i år have gennemført 15 lovforordninger i Inatsisartut, før vi er oppe på det niveau, der gør, at vi er på linje med kapital- og likviditetskrav og tilsynskrav, som gælder for EU-pengeinstitutter. Det, der så sker, er, som jeg sagde, at det her skal følges op med, at vi skal have lavet en konkret model for, hvordan vi kan gøre det her på andre områder. Hvordan kan vi hurtigt og effektivt... Skal du trykke på noget, inden jeg går, for jeg går på den anden side? Okay. Og så går vi over til nogle af de konkrete finansielle ordninger, vi har kigget på, og Jes, du tager over. Ja, tak. Ja, jeg vil sige lidt om det, der var anbefaling 5, 6 og 7 i rapporten, som går på finansiering. Indledningsvis vil jeg lige sige, at fokus i erhvervsrapporten var på investeringer til de store erhvervsprojekter, råstoffer og kommercielle investeringer. Og anbefaling 5 var, at grønlandske erhvervsprojekter kan anvende garantiordningerne i Eksportkreditfonden. Og der kan jeg jo med glæde sige, at vi har rykket rigtig hurtigt. Faktisk så havde vi jo sådan set fået det mere eller mindre på plads, inden rapporten kom ud, fordi siden maj 2014 kan EKF anvendes til finansiering af projekter i Grønland, hvor der indgår leverancer for danske virksomheder. Og det var jo også en af de ting, som Visus nævnte her i sin tale under frokosten. Så er vi også ved at se på, om det også kunne lade sig gøre at tillade grønlandske virksomheders brug af EKF, når de eksporterer til udlandet. Så den er i god gænge. Og skal jeg lige se, om jeg kommer. Ja, den næste, Nordiske Investeringsbank, de har i en årrække ydet lån til projekter i Grønland. Det vi har fået gjort her er, at i februar 2015 har bestyrelsen for NIB valgt at skrive det arktiske område og dermed Grønland ind i sin strategi. Så nu er der ligesom et pres og et momentum for, at Nordisk Investeringsbank ser på projekter i Grønland.
Og jeg kan give et par eksempler på, hvad de laver. I Sverige har de givet 40 millioner euro til en mineudvidelse, og de har også givet 20 millioner euro til over 7 år til støtte til SMV'er, altså folk, der er underleverandører til miner og skovbrug. Så det er klart oplagt også for Grønland at se på den nordiske investeringsbank som finansieringskilde. Det næste er den europæiske investeringsbank, hvor vi har en dialog i gang, og de har ikke hidtil givet lån til projekter i Grønland, men vi har haft nogle indledningssonderinger, og vi skal ned og have et møde i juni, Grønland og Danmark, sammen med have snak med EIB, for at trykke dem lidt på maven. Men i hvert fald de signaler, vi har fået, er, at de er meget positive. De leder lidt efter projekter, som de kunne være med til at finansiere på Grønland. De har så ikke mandat til direkte at finansiere udvinding af råstoffer, men er OK med at investere i infrastruktur. Så sådan lidt populært sagt, vi kan godt finansiere lån til en vej hen til minen, men måske ikke minen selv. Det er nogle af de ting, som vi skal snakke med dem om. Det er jo lidt en gråzone, så måske kan man måske flytte dem lidt mere, end de umiddelbart har i mandatet. Men det skal vi have en snak om. Hvad der er værd at hæfte sig ved her også er, at banken har også mulighed for at yde teknisk assistance til projekter med at udarbejde forretningsmodeller. Alle de her finansieringskilder lægger stor vægt på, har en ordentlig business case. Og det er altså også noget, man kan trække på EIB på og få hjælp til. Den sidste ting, jeg vil nævne, står faktisk ikke i erhvervsrapporten, men er en naturlig følge af det samarbejde, vi har mellem Danmark og Grønland for at få afdækket investeringsmuligheder. EU-kommissionens formand, Jean-Claude Juncker, præsenterede i efteråret, og det er også derfor, det ikke kom med i erhvervsrapporten. Det var sådan lige samtidig med, at vi var ved at lægge sidste hånd på den. Men en investeringsplan. Og der har vi arbejdet for at også få OLT-landene, og det er de oversøiske territorier på EU-sprog, og få det ind, fordi det betyder, at så vil den her fond også kunne investere på Grønland. Reglerne for det er ved at blive færdigforhandlet, så det ved vi rent faktisk først i juni, men det tager vi også, når vi skal ned og snakke med dem her i juni, og finde ud af, hvordan det står. Endelig kan man sige, at EU har fokus på forsyningssikkerhed for sjældne jordarter, og det er måske også noget, som tæller positivt, når vi skal, både EIB og EFSI her skal se på, hvilke projekter de vil være med i. Så vil jeg lige nævne til sidst nogle af de ting, som vi hele tiden hører fra de her investorer, det er, de ønsker et krav om veldokumenteret afkast. Der er ikke noget gaveelement i det her. De låner penge ud for at tjene penge på det. Så vil de have genarbejdet business cases, men som jeg nævnte, det er der også nogle af dem, som er parat til at hjælpe med teknisk assistance for. Og så er der nogle af dem, der har begrænsninger på, hvad de må finansiere, men der er mange måder at gribe det an på, så man kan godt få investeringer til et projekt, men måske kun til dele af det. Så er det vist dig, Carsten. Kan I høre mig? Yes. Tak skal du have. Inden jeg går ombord i de selskaber, som jeg repræsenterer, som er Greenland Venture og Greenland Business, så har jeg fået fornøjelsen lige også at introducere Vækstfondens nye produkt, som er direkte et produkt af den danske vækstpakke fra 2014, hvor man vil give mulighed for, at den danske vækstfond kan tilbyde sine produkter her i landet. Reelt betyder det, at det vil højst sandsynligt ved en beslutning her til sommer, ved en ændring i Vækstfondens vedtægter, gør det muligt at derved introducere den her. Det første Vækstfonden, de vil introducere her i Grønland, det er vækstkaution. Vækstkautionen er et produkt, som vil blive tilbudt direkte ved bankerne, og det vil sige, at der er tale, og det henvender sig til små og mellemstore virksomheder, som har en solid forretningsplan, men ikke har tilstrækkelig sikkerhed
til at opnå finansiering via en bank. Og der kommer Vækstfonden ind i billedet og tilbyder en vækstkaution, som banken kan trække, når de mener, at der er forretningsgrundlag for at gå videre. Den mere tekniske del, som der står beskrevet her, er nok mere henvendt i forhold til bankerne. Men det er, at Vækstfonden stiller en garanti på sammenlagt 15 millioner kroner, og for det enkelte engagement en garanti på op til 75% af beløbet. Men de dækker dog kun op til 15% af det samlede engagement. Så heri består det jo selvfølgelig også en vis risiko for banken. Men det er jo naturligvis, når banken laver due diligence på et enkelt projekt, at de må vurdere og kigge på, hvor meget eller hvor lidt risiko de vil udstille sig selv for. Det jeg egentlig kommer også for, det er at fortælle lidt om Green Business, Green Venture, hvilke støtte- og finansieringsmuligheder, som de her to virksomheder giver til det grønlandske marked. Jeg vil derudover meget kort afslutningsvis på mine PowerPoints fortælle lidt om de muligheder og hvilken form for modernisering, som vi ser på, og som vi også har været i dialog sammen med Naalakkersuisut for Erhverv, Arbejdsmarked og Udenrigsanliggender. Green Business, som jeg vil tage udgangspunkt i først, er en organisation, som henvender sig primært til iværksætterne. Det anvendelsesområde, som Green Business har, når vi snakker støttemuligheder, det er, når vi snakker virksomheder og iværksætteri inden for etablering og udvidelse af produktions- og konceptudvikling. Det handler om markedsetablering eller projektering. Konkret så kan man få hjælp eller støttemuligheder via de her 3 forskellige ordninger, som henholdsvis er klippekortsordningen, produktudvikling, støtteordningen, og så er der de sektorspecifikke puljer, som består af erhvervsfremme og grønlandske fødevarer. Nedenunder er der beskrevet, hvor meget der er i puljerne, og det er på årsbasis. Klippekortsordningen henvender sig til den nye iværksætter, der har en idé og måske har barslet med den længe, men gerne vil have den prøvet af, inden man går videre til egentlig at se, om projektet egentlig er bæredygtigt, og igennem klippekortsordningen så også få det vurderet. Det vil sige, at den giver adgang til rådgivning af forskellige art, som er relevant i forhold til det enkelte forretningskoncept. Selve kortet giver adgang til 12.000 kroner per kort. Produktudviklingsstøtte, det er en samlet pulje på 2,7 millioner, og ganske kort så går den ud på, at der bliver støttet projekter, hvor der er et udviklingselement af et innovativt element, og de bliver også vurderet. Det, der er særligt i vurderingen af dem, det er, at vi selvfølgelig også, når vi går ind og vurderer dem, ser på lønsomheden i projektet på den længere bane. Projektet giver adgang til støttemuligheder på mellem 50 til 200.000 kroner. Eksportfremme og støtte til grønlandske fødevarer er en samlet pulje på 1,7 millioner kroner. Og det er måske særligt i dag, når vi havde det her pitch-event, måske relevant, og vi ser måske også hos os i nær fremtid. Ser vi på Green Venture, så er det for den vækstorienterede. Den henvender sig til igen iværksætter og små SMV'er, men igen virksomheder eller nystartede virksomheder, som kan præstere en solid forretningsplan, som også viser potentielt lønsom drift. Derudover er det jo også vigtigt for Green Venture, at det bidrager til samfundsøkonomien i almindelighed, skaber arbejdspladser, er eksportfremmende eller importhæmmende. Den første form for produkt, vi tilbyder i Green Venture, er vækstkapital. Vækstkapital henvender sig til virksomheden, som har behov for at få et langt mere solidt greb i kapitalstrukturen. Dermed forstået, at man har behov for en øget egenkapital, således at man kan få nemmere adgang til ekstern finansiering. Derudover så tilbyder vi vækstlån. Vækstlån henvender sig til virksomheden, der har behov for at vækste og har de seneste 3 år udvist en positiv udvikling. Men på grund af igen utilstrækkelige midler i form af sikkerhed ikke kan låne via bankerne.
hvor vi så yder lånet. Det er dog et efterstillet lån, hvorfor det så naturligvis også gør, at det er et dyre alternativ. Det sidste produkt, vi tilbyder i Green Venture, det er vækstkaution. Vækstkaution er et produkt, der henvender sig til den lille virksomhed, som har et lånebehov op til 200.000, men stadig ikke har tilstrækkelig sikkerhed. Og der kan vi gå ind og yde en vækstkaution. Ordningen minder på sin vis en lille smule om den, som Vækstfonden tilbyder. Vækstfonden kan dog tilbyde at gå op til 2 millioner kroner, og den skal ikke via os, men kan trækkes direkte hos banken. Som vi siger, vi træder til, hvor andre ikke gør, og det vil så sige, når vi særligt snakker venturekapital, så er det jo noget, der ligger før man egentlig kommer ind i bankvirksomheden, og planen er jo også på sigt, at man kommer ind og egentlig indtræder i en egentlig bankforretning. Men vejen dertil, der kan vi tilbyde de her produkter, så vi kan medvirke til at skabe den fornødne vækst og den fornødne succes hos de virksomheder, hvor der er potentiale. Hvis vi kigger lidt på fra vores syn omkring muligheder og modernisering, når vi snakker særligt marked og vækstfremme. Diskussionen her på Future Greenland går jo meget på, at vi skal skabe vækst, og væksten den skal helst komme hurtigere. En af de større udfordringer, vi har, når vi tilbyder vores produkter, er for øjeblikket, at vi ikke går ind og tilbyder det på egentlig konkurrerende eksisterende markeder. Vi har mellem 40 og 50 henvendelser om året, hvoraf vi kan se adskillige gode projekter, som vi desværre ikke kan deltage i, som vi ellers kan medvirke til øget vækst, og selvfølgelig også et provenu, en konsolidering af Green Venture. Men med det øjeblikkelige marked og den situation, vi har i forhold til vores bestemmelser, umuliggør det. Jeg skal lige se. Ja. For lige at vende tilbage til den anden, skulle jeg lige have afsluttet. Derfor er det vigtigt for os, at vi måske begynder og er i en dialog sammen med Departementet for Erhverv og se på, er der måder, vi kan gå ind og forbedre de muligheder for, at vi kan komme ud på et bredere marked og dermed også medvirke til at skabe en vækst, der ligger tættere på. Den anden ting, som vi også har kigget på, det er gearing af vores vækstkapital. Men det skal ikke forstås som gearing i traditionel forstand, hvor vi går ud og belåner i forhold til vores egen kapital. Det skal mere ses som en mulighed for at skabe alliancer og samarbejde med udenlandske investeringsselskaber. Når jeg siger udenlandske, så omfatter det også Danmark. Vi er allerede i gang med et projekt, hvor vi potentielt muligvis kan tilbyde en samlet finansieringspakke sammen med udenlandske investorer. Og det er jo det, som vi også har vurderet ud fra de henvendelser, vi har både af eksisterende porteføljeselskaber og mulige projekter, hvor den kapitalefterspørgsel, som ligger inden for ventureområdet, er for stor, således at vi ikke selv kan løfte det. Der ser vi også et fremtidigt udvidet forretningsområde, hvor vi kan sammen med andre tilbyde det, og således medvirke til en endnu stærkere vækst, der ligger tættere på. Ja. Og så lige afslutningsvis, nu kommer vi igennem nogle af de finansieringsmuligheder og mulige udviklingsmuligheder for finansieringsordningerne, der skal gøre mindre grønlandske virksomheder og mellemstore virksomheder kan komme med, måske i nogle af de projekter, der også involverer samarbejde med større virksomheder. Så vi lige slutte af med at sige, jamen, hvad er det så muligvis for nogle projekter, der kan gøre brug af nogle af de større investeringspakker, som Jes præsenterede før, fra Eksportkreditfonden, EIB, NIB og så videre. Og der er en ny national turismestrategi på vej, der fokuserer på, hvordan kan vi ændre nogle rammebetingelser, der betyder, at turismen kan vækste i Grønland. Og der er meget fokus på infrastruktur, der er fokus på afgiftsstrukturer, vi har nogle meget høje afgifter, der holder skibe med krydstogtspassagerer og fly ude i et vis omfang. Vi kigger også på rammebetingelser, der er kommet en ny turismekoncessionslov og så videre. Og nøglebegreber, det er noget med tilgængelighed, der skal investeres i at få en bedre tilgængelighed. Vi skal have større muligheder for at kunne flyve direkte ind og til lavere priser. Alle de meldinger, vi får fra turistagenter rundt omkring i verden, det er, at flypriserne er en betydelig barriere for at øge turismen til Grønland. Så vi skal kigge på udvalgte baneforlængelser.
Man skal også kunne komme omkring nemt og ikke for dyrt internt i Grønland mellem de forskellige destinationer. Der er selvfølgelig også investering i overnatningskapacitet. Den tager vi ikke så meget op her, fordi den har indtil videre kunnet løftes af den private sektor. Og endelig skal vi kigge på, det kommer vi tilbage til omkring, hvordan etablerer vi noget oplevelseskapacitet. Når turisterne er kommet herind, ja, der skal også være nogle ting at kigge på, ud over den flotte og skønne natur, vi kan præsentere. Vi har fået Rambøll til at kigge lidt på, hvilke landingsbaneændringer vil være rigtig, rigtig vigtige, hvis vi skal øge turismen gennem en nedbringelse af omkostningsstrukturen. Og det, de har kigget på, er 2 koncepter. Dels, at man kunne forlænge banerne i Nuuk og Ilulissat til 1199 meter baner. Det ville ikke betyde, at man kunne undgå at flyve ind via Kangerlussuaq. Det ville man stadigvæk være nødt til der, men man ville kunne sætte nogle større DAS 8 Q400 fly ind mellem byerne, og derved kunne have fly med omkring 70 passagerer. Og det vil faktisk betyde alt i alt, at man kunne nedbringe omkostningerne for en passager, der flyver ind til Grønland, til slutdestinationen Nuuk Ilulissat fra København for eksempel, med næsten 10%. Det rapporten peger på er, hvis man forlænger banerne i Ilulissat og Nuuk til 2200 meter, eller 2199, så vil det faktisk være muligt at nedbringe omkostningerne for en passager, der flyver ind fra den anden side af Atlanten til de her 2 slutningsstationer med faktisk 25-30%. Og grunden til det er, at man jo ikke længere så skal gå ned i Kangerlussuaq. Man kan flyve direkte ind med nogle passende flytyper, der har nogle passende lave sædeomkostninger. En stor del af besparelsen ligger så også i, det er jo forudsætningen for sådan en beregning, at så skal man spare driften af Kangerlussuaq, og i stedet for at flyve ind via Nuuk og Ilulissat. Men analysen viser også, at meget stor del af dem, der kommer ind til Kangerlussuaq, som alle jo ved, alligevel skal videre til de 2 byer, eller videre via de 2 byer. Så det er noget af det, der kommer til at ligge som anbefalinger i turismestrategien. Nogle forslag til udbygning af landingsbanestrukturen, der gør, at vi kan få nogle andre flytyper ind og direkte beflyvning med henblik på at få omkostningerne og dermed billetpriserne ned. Og der er lavet i rapporten nogle vurderinger af, hvad er det for nogle priselasticiteter, der kan være relevante i den sammenhæng. Der er taget udgangspunkt i de elasticiteter, man kender rundt omkring i verden, og så er de skønnet noget ned. Vi regner med en mindre elasticitet i Grønland, men det, der er altså kommet frem til i rapporten, er, at hvis man har en elasticitet på 3,2, det vil sige en stigning på 3,2, når man har et fald i priserne på 1%, så har man en stigning i turistmængden på 3,2%, ja, så vil man kunne opleve nogle af de her væksttal, man ser herover, hvor man får en stigning i dag på omkring 26.000 turister, så ved en 10% fald vil komme op på 44.000 i 40, og ved 25% fald vil man komme op på 61.000 osv. Det er meget konservative estimater, men nogle estimater, der også er regnet på, som viser, at man får en betydelig vækst i omsætningen i det samfund, som det berører. Så det er jo helt sikkert noget, der er værd at gå ind og overveje, hvordan skal vi finansiere det, og hvordan kan vi skabe penge til det. Finansdepartementet har været inde og kigge på, hvad nu hvis vi laver længere baner, 2200 meter i Ilulissat og Nuuk, hvad nu hvis vi laver en længere bane i Sydgrønland, hvad nu hvis vi laver en bane i Østgrønland, hvad nu hvis vi også laver nogle grusbaner rundt omkring til den interne trafik. Ja, lidt afhængig af, hvor meget og hvor lidt man vælger, så ligger der altså et investeringsbehov på plus minus 3 milliarder kroner for hele pakken. Det skal kvalificeres yderligere. Og som man kan se, det viser her er i kroner og øre, er der nogle meget gode afkast på det. Det har nogle store nutidsværdier, både hvis man forlænger til 2199 eller til 1199. Men den største gevinst i kroner og øre i nutidsværdi, den ligger faktisk ved de lange forlængelser. Så man kan sige, at investeringsscenariet virker som værende fornuftigt. I forrentningen vender det om. De ligger begge to stadigvæk over det 4% minimumskriterium, som ligger i Finansdepartementets anbefaling til, hvornår man skal lave sådan nogle investeringer. Men i procenter vil der være en meget, meget høj afkast på de korte forlængelser, men det er fordi, de er ret billige, og derfor skal der ikke så mange penge i besparelser eller indtjening til at gøre det til et godt scenarie. Men stadigvæk også i procenter er det okay projekter. Så her ligger nogle mulige meget store finansieringsbehov, som måske kan gøre brug af de nye instrumenter helt eller delvis, som er peget på i rapporten.
Et andet projekt, jeg vil nævne indledningsvis, det er noget, der også bliver fulgt op på i turismestrategien. Det er noget med visitorcentre. Vi vil arbejde med etablering af visitorcentre, det er det, der bliver foreslået. Hvis I tager en rundtur i Island og kører Island rundt, så vil I opleve næsten alle steder, I kommer frem, har de et stort visitorcenter, man kommer ind, man oplever en hel masse, sådan en virtuel oplevelse, og du kan simpelthen ikke slippe ud af det der oplevelsescenter, før du er gået igennem en enorm dyr butik og har købt, jeg ved sgu ikke hvor mange, striksvætter af uld til flere tusind kroner, til koner og døtre, og jeg ved ikke hvad. Og sådan skal det jo også være her. Man skal jo ikke kunne slippe ud, uden at have lagt en masse penge. I Island kan man heller ikke komme ud, før man har spist en ret dyr frokost eller middag. Det skal man selvfølgelig heller ikke kunne her. Kan de lade sig gøre i Grønland, og kan det tiltrække? Det tror vi, fordi vi har jo allerede det første projekt op at køre med et isfjordscenter i Ilulissat, som Vitus jo faktisk nævnte ved sin frokosttale. Realdania har givet accept på at skyde 75 millioner ind. Selvstyre og kommunen skal selv komme med til sammen 23, og så skal der findes 10 millioner til anden side, som Realdania også vil stå i spidsen for. Det er ikke lånepenge, de kommer med. Det er rent filantropiske penge, men de er målrettet mod en turistoplevelse. Og vi tror faktisk, at det kunne være en ting, der virkelig kan tiltrække en turistoplevelse, ud over det, der er i forvejen. Og vi arbejder med forslag i den nye turismestrategi til at lave tilsvarende koncepter end 4 forskellige steder, andre steder i landet. Også her vil der jo være tale om nogle finansieringsbehov, og alt afhængig af, hvordan finansieringsmodellen skal tilrettelægges, skal der også her blive behov for nogle finansieringskilder. Landgangs- og anløbsfaciliteter er også en af de ting, vi peger på i turismestrategien, som har behov for en opjustering. Jeg vil kigge en række områder. I bygderne er det faktisk ret billigt at få forbedret landgangsfaciliteter. Det er ikke mange penge, det vil vi nok tage over finansloven, hvis man vil gøre det. Men der er for eksempel udbygning af en havn i Gange-Slusværk. Et stort center for udskiftning af krydstogtspassagerer, hvor der virkelig ville være ræson, og det er der så alt i hvert fald en 50 eller en 40 millioner kroner, man skal skyde af der. Og så er der selvfølgelig alle råstofprojekterne, der i hvert fald for infrastrukturdelen vil være relevante i forhold til en række af de finansieringsordninger, som Jes præsenterede før. Så det var en gennemgang af mulighederne og nogle hovedanbefalinger og nogle mulige praktiske implementeringer af de anbefalinger, der kom ud af rapporten. Vi har så forberedt nogle spørgsmål. Det er jo en workshop. Det er godt nok ikke nogen lille workshop, så hvordan vi skal gøre det. Normalt vil man jo dele sig i små grupper, men i det her tilfælde er det jo også en mulighed, at vi tager nogle spørgsmål og nogle kommentarer til de enkelte temaer. Vi har foreslået her, at man vurderer, hvordan er kapitalmarkedet i Grønland, hvordan understøtter og dækker markedet i dag det nødvendige udviklingsfinansieringsbehov. Er der nogle ting, det er toeren, som I synes kunne, synes I de finansieringskilder, der er nævnt i rapporten, såsom Eksportkreditfond, EIB, NIB osv., er det tilstrækkelige supplementer, eller er der andre ting, I synes, man kunne pege på? Der har jo været nogle bud for foredragsholdere her i går. Videre har vi foreslået, at det kunne være en god idé at drøfte, jamen hvad er det så, hvis vi skal tage nogle af de her store lån og til samfundet, hvad er det så, de bør bruges til? Vi er kommet med nogle mulige eksempler her. Og endelig har vi da også spurgt, selvom der er en særlig turismeseminar, hvilke af de her investeringer synes I, der kunne være interessante for at støtte turismeudviklingen. Det var nogle af de spørgsmål, vi synes, det kunne være interessant at høre nogle bud på. Der kan selvfølgelig også være andre, og ordet er frit. Vi har Tina Jensen hernede, der sidder, og vi kunne notere ned, så vi kan summe op på, hvad der bliver foreslået og sagt. Og jeg tror også, vi har nogle, der går rundt med mikrofoner. Carsten derovre og Bent. Så det var vores præsentation. Ordet er frit. Er der nogen, der ønsker at stille spørgsmål eller komme med kommentarer, forslag eller andet? Ja, Henrik Thomasen fra Finansministeriet i Danmark. Det var lidt specielt at besvare spørgsmål ved at stille spørgsmål, men det vil jeg alligevel gøre. Det er til Carsten Høj. Typisk når man hører den finansielle sektor, så siger de jo, at jamen, det er ikke finansiering, der mangler, det er projekter. Kan du sige lidt mere om det? Altså, hvad har I i pipeline? Altså, siger I nej til meget? Er det sådan, at det virkelig er grøde i markedet, eller hvordan ser det ud? Er jeg på? Yes.
Jo, altså det vi ser, i virkeligheden, når vi kigger tilbage på det, og inklusiv sidste år, så som jeg sagde, så har vi sådan 40-50 projekter, som vi får ind. Det udmønter sig som regel kun i 1-2 projekter. Så der, hvor vi ser markedet, det er jo en blanding af projekter, som endnu ikke er moden til den type finansiering, vi har som ventureselskab. Men vi ser også et marked, som jeg var inde på under mulighederne, som er på eksisterende i forvejen konkurrerende markeder, som potentielt vil kunne boostes langt hurtigere, hvis vi kunne træde til med finansiering. Så relativt set, hvis vi sammenligner os med andre inden for det samme marked, så synes jeg, at vi har pænt med forespørgsler på og projekter i pipeline for øjeblikket. Så det er egentlig ikke projekter, vi mangler. Det er mere adgang til markedet, som jeg ser også som en udfordring for vores vedkommende. Tak. Der var et andet spørgsmål, tror jeg. Ja, Svend Hardenberg fra Greenland Invest. Jeg skal lige høre, det er mere til Jørgen Skov. Hvor langt er I på sådan en tidslinje, når der man taler den her investeringsfond-tanke, som man nu har fået sådan lidt drypvis over i går, og så i dag fået informationer om. Hvordan ser den tidslinje ud, set med dine øjne? Hvor langt er man fra, at sådan noget det kan lade sig gøre? Ja, altså, jeg kan sige lidt om det, Jes kan også sige lidt om det, og det kommer an på, hvad du helt nøjagtigt mener, fordi det der ligger i anbefalingerne her, og det der jo sådan set er givet signaler om fra regeringsniveau, man vil være med til, det er jo blandt andet den udviklingsfond under den europæiske investeringsbank, og få adgang til de rammer, der ligger der, og så kunne aktivere eksportkreditfonden. Og som Jes sagde før, altså ordningerne under eksportkreditfonden til anvendelse i Grønland, den er jo sat i kraft. Omkring EIB, der har vi ned og holder et møde i fællesskab, Departementet for Erhverv, Arbejdsmarked, Handel og Vækstministeriet. Jeg tror, det er den 23. eller 24. juni, er det vist, vi mødes med dem i Luxembourg for at finde ud af, hvordan vi kan komme videre. Men det er de rammer, der er der, og som der har kunne gives opbakning til, også på politisk niveau begge steder. Okay, så det er ikke en decideret investeringsfond mellem forskellige lande eller forskellige puljer, som man også nedsætter til ligesom at investere målrettet i projekter i Grønland? Nej, men det er jo en arktisk ramme, der sættes op. Jes, du måske supplere lidt på den? Ja. Det er jo eksisterende fonde. Altså EKF findes i dag, Nordisk Investeringsbank findes i dag, og EIB findes i dag. Det vi har sørget for, det er, at de nu er mere opmærksom på os. Med EKF har siden maj 14 haft mulighed for at hjælpe til. Og i NIB har vi fået skrevet ind i deres strategi, at de skal se på Grønland. Så der er nu også et internt skub på dem til at være interesseret. Men det er inden for det eksisterende ramme. Det er ikke en ny fond, der skal laves. Det for omkring EIB, at der skal vi jo ned og tale med dem om, hvordan rammerne skal stilles op. Hvad vil de yde finansiering til? Fordi, som Jes sagde før, ikke, der er jo noget, der tyder på, at der i udgangspunktet har haft visse begrænsninger på, hvad de vil yde lån til, og det har jo mest været infrastruktur og forskellige innovative projekter. Men det skal vi jo ned og tale med dem om, så man kan sige, at den er ikke færdig. Og vores tilgang er jo, at vi vil prøve at gøre det så bredt som muligt, kan man sige. Ikke? Og det er jo en stor ramme, der sættes af til det. Ja, det er Niels Larsen fra Permagrin Grønland. Jeg vil spørge om OPP-projekter. Det har jeg ikke nævnt noget om. Hvordan indgår det i jeres tanker? Vi vil godt have nogle desinger. Ja. Nej, men altså det er jo som Victor Kittak også sagde i en frokosttale, det er jo absolut en ting, man er åben over for. Og man kan jo sige, der er jo ikke taget stilling til, hvordan nogle af de her mange infrastrukturprojekter skal realiseres. Men det er jo oplagt, det er jo typisk projekter omkring infrastruktur, lufthavne osv. Energianlæg og andre ting, der er interessante ud fra en OPP-synsvinkel. Det, der er interessant, er jo, hvilke vilkår der er knyttet til det. Fordi det er klart, at den private investor, der skal med ind, skal jo have sikkerhed for et afkast af sin investering, og det skal jo så holdes op mod de bindinger, man så må påtage sig som offentlig myndighed i den sammenhæng. Altså for eksempel
Noget så banalt som, skal man låse sig fast på nogle særlige afgiftsstrukturer på en lufthavn, så mange år frem, som betaling for at få fremmed kapital ind. Det skal man jo så holde op mod. Jamen, det kan være, at det er en rigtig god idé. Det er en god måde at få kapital ind på, men det kan også gøre, at man vurderer, at kravene til afkastet er så strenge, at man siger, at det er ikke hensigtsmæssigt, at vi binder os på så høje afgifter mange år frem, hvis vi jo gerne vil have dem ned af hensyn til turismen og andre ting. Men det er jo sådan nogle projekter, og det er jo det, regeringen har meldt ud, at man meget gerne vil en dialog om OPP omkring sådan nogle infrastrukturprojekter, eller lufthavne og andre infrastrukturprojekter. Jeg kan jo supplere med, at den fjerde fond, EFSI-fond, Junckers fond, den er blevet italesat som, at der er det meningen, at der skal være private medinvestorer, som ligesom skal supplere fondens investeringer op. Men vi har de første 4 projekter, der er blevet præsenteret, en af dem er rent offentlig. Så det lader jo til, at de alligevel har en lille smule fleksibilitet også på det, og det er noget af det, vi skal ned og snakke med dem om. I spørger om kapitalmarkedet i Grønland understøtter og dækker markedet. Altså du kan jo tale inden for noget af det industri, der kører fiskeriet og sådan noget. Jamen det er simpelthen bare for småt. Altså en trawler til 400 millioner, det findes der ikke nogen bank her i landet, der kan finansiere alligevel. Så derfor så tror jeg, at det man skal kigge på, det er den egenkapitalfinansiering, der skal finde sted, der skal være med. Og det er den, der mangler. Altså alle folk vil gerne et eller andet med fiskeri, men hvis man kommer med en egenkapital på 15 millioner og siger, at man vil købe et skib til 400, så er det lige meget, hvad for en bank man går i, så får man nej. Så egentlig tror jeg, at man skal kigge lidt, fordi det er jo også et af de steder, vi kunne få nogle succeser. Det var jo egentlig, hvis der kom nogle fremmede mennesker, var i stand til at investere i noget og måtte det. Men som det er i dag, så ligger vi det erhverv, hvor der er mulighed for, at folk rent faktisk kan være med til at bygge nogle projekter op, hvor der ligger man så mange restriktioner på ejerkredsen, at det faktisk kun kan lade sig gøre ved at lave stråmandsvirksomheder og alt muligt andet gennemsigtigt, som så også betyder, at indtjeningen i samfundet bliver mindre. Så jeg tror, man skal kigge på rammevilkårene også, fordi det at skaffe pengene, hvis man har et ordentligt projekt, og man har en fornuftig egenkapital, det er faktisk ikke så svært. Og når jeg så, Torbens indlæg i går, jamen jeg synes jo et afkast på 7-9%, det vil jeg da også gerne have. Så altså, det er jo også dyre penge. Jeg ved, at havnen hernede, den er lige blevet finansieret til 2,1 eller andet over 20 år fast rente. Så 7%, det er rigtig dyre penge. Så man skal jo også ligesom passe på, at man ikke binder sig til at betale alt for meget i afkast, fordi man synes, det er så spændende, der kommer nogen udefra med nogle penge. Fordi de kan fås billigere. Det er jo også pensionskasser, så vidt jeg ved, der er finansieret havnen, de er bare fra Amerika. Ja, hvis jeg kommenterer lidt på det, eller konkluderer på det, så opfatter det, du siger, Henrik, som at egentlig vil du gerne se nogle liberalisering af reglerne, der gør det nemmere at tiltrække egenkapitalfinansiering. Det er sådan set det dybest set det, du siger, ikke? Det kan være, at vi lige skal gentage det, Henrik. Det jeg siger, det er også, at skatteregler, så når man kan ikke have holdingkonstruktioner meningsfyldt i Grønland og sådan noget, og det gør jo, at man ikke kan få lånefinansiere, for eksempel aktiekøb og sådan noget. Og det gør jo, at hvis for eksempel vi kunne, lad os sige, en eller anden grønlandsk investor ville købe aktien i Grønlandsbank, eller slutter i Air Greenland fra SAS, som er til salg, ikke? Jamen, så kunne man ikke lave et selskab, der lånte nogle penge og gjorde det, og så få det til at virke. Og det er jo sådan nogle ting at gøre tingene lidt mere internationalt konforme, så de ligner noget, man har i andre lande. Der tror jeg så også, man skal ind og kigge på de ting, så at man kan få den nødvendige egenkapital ind i landet. Har vi andre spørgsmål eller kommentarer? Ja, der er et par stykker hernede. Den er ikke tændt. Hallo? Kun for dig. Jo, Johannes Kyd fra Greenland Minerals and Energy. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre, om I har nogle konkrete projekter, der er på trapperne, der måske er værd at finansiere. Om der er nogle konkrete projekter,
som er værd at... Som måske er værd at finansiere nu, på nuværende tidspunkt? Altså, tænker du eller er der nogen på trapperne? Altså, du tænker ud fra en samfundsmæssig investeringsvinkel, eller... Ja, altså, vi løber jo nogle forskellige muligheder her igennem, ikke? Og der kommer jo en rapport her til efterårssamlingen med sådan en tværministeriel anbefaling til, hvad det er for nogle landingsbaner, man vil anbefale, man går ind og forlænger. Og det var det, jeg nævnte, at hvis man tager hele vejen rundt, altså både lange baner, Nuuk, Ilulissat, hvis man laver en forlængelse i Qaqortoq, hvis man udbygger i Østgrønland, og hvis man også lægger nogle grusbaner, så ligger der jo der i hvert fald, måske endda mere, 3 milliarder. Så er der jo de her ting omkring visitorcenter, som bliver en integreret del af den nye turismestrategi. Så ligger der havneudbygning også af hensyn til krydstogt. Og så ligger der jo de her råstofprojekter, hvor man kan sige, at specielt IKF, hvor jo en af grundene til, den blev aktiveret, var jo faktisk, at der var nogle af råstofprojekterne, der bad om at komme i betragtning, fordi at argumentet var, at hvis man gik til Kina og ville have nogen til at være med til at bygge en mine, eller et andet land, ja, så kunne de ikke bare tilbyde at være med til at bygge faciliteterne, de kunne sådan set tilbyde også at købe dem, men de kunne sådan set også med en finansieringspakke i nakken. Så hele ideen omkring Eksportkreditfonden, det var også, at den skulle kunne gå ind og understøtte råstofprojekter, hvis der der i den sammenhæng i øvrigt var knyttet leverancer for danske virksomheder til, og så fik man en ekstra ben ind der. Så det er jo de projekter, der blandt andet ligger, ikke? Altså en række infrastrukturprojekter, der skal træffes beslutninger om for et ret stort beløb inden for det kommende, eller i år faktisk, ikke? Og så de andre ting, jeg har nævnt her. Jeg hedder Jørgen Væver Johansen og kommer fra kommunen Guelta, hvor vi selvfølgelig regner med, at infrastrukturinvesteringerne bliver en realitet. Alt andet vil være uansvarligt. Men det, jeg godt kunne tænke mig at høre lidt mere om, det er, ud over det her med visitor centers, primært baseret om de her UNESCO World Heritage områder her i Grønland, hvilke andre forestillinger eller idéer har I til at udvikle selve oplevelsessegmentet inden for turismeindustrien? Fordi at når først vi har fået turisterne hertil, vil vi vel også gerne have dem til at lægge så mange penge som muligt her i landet. Ja, det er rigtigt, og man kan sige, at hele ideen omkring visitorcenter er jo ikke noget, sådan, vi har fundet på. Altså det er jo sådan, efter vi har været ude at lave studier andre steder. Altså hvis du tager rundt i Island, eller du tager til Stonehenge for den sags skyld, ikke? Altså jeg var i Stonehenge for mange år siden, der kunne man faktisk gå ind med en spraydose, hvis man havde lyst til at skrive Kilroy var her direkte på stenen, hvis man havde lyst. I dag kan du overhovedet ikke komme i nærheden af stenene. Der er jo bygget sådan en kæmpe boardwalk omkring, og der er kæmpe oplevelsescentre osv. osv. Det ser du også andre steder. Det der så typisk ser med mange af de der visitorcenter er, at i og med, at det skaber en omsætning i sig selv, så ser du mange steder, så skyder der private aktiviteter op rundt omkring dem. De laver en spin-off-effekt på flere butikker, flere salgsmuligheder, flere oplevelsesting, flere overnattelsesting. Så det er sådan set en erkendelse af, at du har Grønlands natur at opleve, du har de fantastiske naturoplevelser, det har du sådan set også i Island. Men selv når du har kigget på en eller anden fantastisk gejser i den gyldne cirkel i Island, når du har stået og kigget på den en halv time, ikke, så vil du gerne noget andet, og når hele den der bus er kommet derud med alle de der mange turister, så vil de faktisk gerne have nogle timer til at gå der. Så det er jo sådan set noget med at prøve at holde dem fast på de grundoplevelser, der er, og så bygge noget omkring, og så få dem til at lægge nogle penge der. Og det man kan se de fleste andre steder er, når du så først har et stort sted, så bygger der typisk flere ting til. Men det er jo ikke en enkelt komponent, for du skal have turisterne dertil, og det vil sige, en anden del af benet er jo at få dem billigere ind, om man så må sige, og det er jo, derfor hænger det også sammen med landingsbanetingene. Så det er de overvejelser, der ligger omkring det. Men derudover så ser der jo mange steder i verden, at de fleste turistoplevelser er noget, der skal bygges op i den private sektor. Men der kan de her visitorcenter langt hen ad vejen skabe, eller være det center, som vi håber, der kan dukke noget mere op omkring, som en start i hvert fald. Andre kommentarer eller spørgsmål? Jørgen? Ja. Må jeg supplere? Ja. Jamen det er
med risiko for at træde min ejer lidt over foden, og i forhold til de fremtidige investeringsplanlægninger, der er lagt, så kunne man måske også retænke den måde, når man snakker en investeringsfond, i forhold til at få maksimal andel fra vores egen side, i forhold til de samlede investeringer. Selvstyret indeholder jo betydelig frie egenkapital i nogle af sine selskaber, som man måske kunne bruge og retænke i form af en gearing og indskud i en samlet investeringspakke, hvis vi skulle ind og løfte det med størst mulig ejendel. Det skal jo også ses i forhold til det signal, som vi også sender til vores omverden. Det handler om, at vi alle sammen har hænderne på kogepladen, og derfor har vi også det samme engagement og det samme motiv for at kunne udvikle det her. Det var bare et input. Kunne folk høre det? Det jeg sagde, det var, at man kunne jo overveje, at man skulle sælge nogle af de hjemmestyrede virksomheder eller selvstyrede virksomheder. Så var der jo penge til sådan en investeringsfond. Altså det, vi har behov for, er ikke mere offentligt erhvervsliv. Jeg tror, hvis man sådan kigger på det, så er det, vi har behov for, det er mindre offentligt erhvervsliv. Og det får vi ikke, medmindre man får penge ind udefra. Der er ingen, der har råd til i Grønland at købe nogle af de store selvstyrede virksomheder alligevel. Ja, Jørgen, hernede. Jamen, sådan som jeg forstår Carstens forslag, så er det jo faktisk, at man tager nogle af de selvstyrede virksomheder, som har lige lovligt meget fedt på sig, og så tager man nogle af deres egenkapitalmidler og kommer i en af de her puljer, hvor man så i samarbejde med Pension Danmark og andre skaber en fond, som kan investere i erhvervsudvikling. Og det synes jeg faktisk er en rigtig god idé. Ja, så fik vi 2 forslag, der begge to skulle skabe grundlag for egenkapital, investeringer. Henrik vil holde storudsalg, Jørgen han vil lave kapitalnedskrivninger, men det skulle begge dele skulle trække penge ud af vores offentlige ejede virksomheder og putte dem i en fond, der kunne skabe vækstinvesteringer, så man kan sige, det samme kilde, I vil trække fra kapitalnedsættelse eller salg, sådan må jeg sammenfatte det. Andre spørgsmål eller kommentarer? Det lader til, at vi har været igennem det, og som sagt før Tina har noteret ned, så vil vi prøve at sammenfatte på de væsentligste kommentarer, der er kommet her bagefter. Så hvis der ikke er flere, der vil sige noget, det lader det ikke til, så vil jeg sige mange tak, fordi I kom, og lad jer slippe for denne gang. Tak.
Jørgen. Hov. God eftermiddag. Mine damer og herrer, velkommen tilbage. Jeg har deltaget i samtlige 4 workshops. Næsten
hele tiden. Det er der få andre, der kan prale af. Og jeg ved, at vi har lidt at glæde os til. Det er jo sådan, når man brækker en konference op på den måde, så er det sådan, at nogen ikke får det fulde udbytte af det, der foregår inde i rummet ved siden af. Og det kan jo være rasende irriterende. Så heldigvis har vi nu lejlighed og tid til at gentage den øvelse, vi også gjorde os i går, nemlig at invitere en talsmand fra hver af de netop afviklede 4 workshops herop. Så jeg vil bede en fra hver workshop om at træde nærmere og sætte sig på en selvvalgt plads heroppe ved panelet. Jeg vil bede jer om at sidde ved siden af hinanden, så ser det ud, som om vi har det hyggeligt. Det er også sådan, at vi selvfølgelig sidst på eftermiddagen, som tidligere annonceret, skal udpege en vinder af den pitching-konkurrence, som vi så cremen af tidligere på dagen. Det sker sidst på eftermiddagen. Jeg skal sige, at jeg er ikke syg, jeg smitter ikke, så I kan sidde her uden fare. Jeg skal bede en fra hver af de 4 workshops om at komme herop nu. Og så har vi jo også til gode en panelsession. Jeg ved ikke, om det er sket før i det her rum, men de 4 borgmestre fra de 4 grønlandske kommuner vil om føje tid sætte sig